Der kommt weg, wie ihr mit ihm kam. Die hatte ich schon. Geh noch weg. Så meget har jeg opgraderet min peberkværn i stedet her. Okay, jeg er nødt til at komme af med den her først. Go for it! Jeg har lige spist af den. Oh. Fuck. Fik den. I got it. Perhaps if I rang that gong, he'll wake up. Jeg skal nok gå op og ringe med den. Irriterende klokke. Jeg ved, hvordan det kommer derop, men indtil nu gætter jeg på, at det må være sådan her. Tydeligvis ikke. Flot. Eller ikke. Hvordan i vandet skal jeg ringe med hans klokke? Jeg håber, den her går lige derop. Jeg tvivler, men det kunne da være rart. Hvad så nu? Oh. Vågn op! Super. Tak. Åh, du store mægtige frø. Død. Jeg tror, vi går herhen først.
noget sidde 6 dage. Ud herfra. Tick. Til døden vi går. Så er det meget hyggeligt. Yep. Ja. Ikke fordi jeg kan se noget med de kameravinkler der er vel, men det gik da meget godt. Katten han. Oj. Hvad siger du, kat? Only the savage regard the endurance of pain as the measure of worth. Det er ikke det rareste sted, jeg kunne forestille mig at være lige nu. Øj! Super. Men jeg gætter på, at der kommer en boss battle. Så kom der med det. Ved du, at du kan kraften få med min gist? Min hest er så bare slik. Høj vips. Hvad er der for mig? Jeg er ikke færdig endnu. Følger mig rent i bedre. Er done? Jeg er done. Den der irriterende lyd. Af hvilken grund var det, jeg valgte at gå herind? Regrettably, the creature has to die for its image to be properly captured. The subjects of art often suffer. Super fun!
os bare videre, fordi vi vil gerne snart væk herfra. Yeah. Please, nu var det sidste stykke. Vi er sidste stykke. A restless seeker on private business arrived in the misery-infested land. She, despite ignorance, uncertainty, and unhappiness in her own life, could not endure to see them suffering. She began to fight against the savage murderers, abusers, and defilers without quite knowing why or for whose sake she truly fought or how the struggle would end. Det var rimelig mange i træk. Ikke at det gjorde mig det store for helvede, altså. Hop! Oj! Kan jeg godt... Nej, jeg kan komme op! Var det meningen, at jeg skulle den her vej? Nu er jeg bare forvirret. Træk i fisken. Woo! Oh shit! Jeg stod og tænkte sådan lidt. Wait, what? Too close. Au, for fanden. Ej, altså... Tak! Nej! Fuck den peach der. Forstår det ikke? What? Jeg skal til at sige, desto hurtigere jeg kan komme ud af det her, desto lykkeligere vil jeg være. Nu er vi fisk. Hop på det bedste. Sandsynligvis ikke det bedste. Come on, kat. Nej, vent, hvor er jeg? Hvad så nu? Oi.
Hvordan i verden skal jeg kunne vide, når den gør det der? Hvordan i verden skal jeg kunne vide, hvad jeg skal gøre? Jeg har jo ingen idé om, hvad jeg skal. Nu sidder jeg fast. Ses. Kom ned med dig, sky. Lige nu. Som i lige nu. Som i kom fucking hjemme. Hvor blev den af? Jeg forstår det ikke. Me no understand. Jeg ved aldrig, hvornår jeg skal dukke, eller hoppe, eller skrige, eller løbe, eller... Jeg var så heldig. So close. Og så havde jeg ikke med held. Jeg holder mig den her side. Jeg holder mig ikke i den side. Jeg har en plan. Sofie har en plan. Ja, da, na, na, na. Det gælder om at finde ud af, hvad side det kommer i, og så løbe frem og tilbage. Det er min teori. Og jeg ved, den skyder derover to gange. Glemmer, at den skifter tilbage igen. 2, 1, tilbage. Super. Det vil sige, at jeg skal stå her. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og væk. Og safe point. Vi er ude. Vi ses i næste episode af Alice Madness Returns.